Hygge hejsa og velkommen til endnu en hyggelig video her på Hyggen HD. Nu er bæret fyldt over. Det var dråben, der fik bæret til at flyde over, eller stormen, der fik glasset til at vælte, og jeg kunne blive ved. Og det gør jeg ikke. Her har jeg den størrelse Imperials lædersæbe har haft hele min livstid. Og det er faktisk pænt mange år, hvis jeg selv skal sige det. Her har vi den nye størrelse, som de nu har. Måske kan du umiddelbart ikke lige se nogen decideret stor forskel. Men det kan du så helt sikkert nu. Kan du se forskellen? Og det gør mig bare så pæst. Fordi det er stadigvæk samme pris. Jeg får mindre for det samme. Og ja, halleluja, hvor elsker jeg bare at få mindre for pengene, selvom jeg betaler samme pris. Selvfølgelig elsker jeg det. Men der er så en helt anden video for, hvorfor det måske er sådan. Men det er fandme ras med teori på højlysdag. Og ingen gør noget. Ingen gør noget overhovedet. Så måske skulle vi alle sammen bare simpelthen til at gøre det. Der er to modeller, jeg arbejder ud fra. Enten så skulle vi alle sammen gå ned og købe så mange af dem her, vi har. Så vi kan fortælle firmaet, at vi ikke gider have det i vores butikker. Eller vi kunne også bare lade være med at købe de nye. Det vælger du nemlig helt selv. Men nu har jeg altid brugt Imperial læder. Fordi det er skide godt, når man barberer sig. Og man kan også se min smuk ungpigehud. Den er jo strålende. Og så den duft. Den har jeg altid godt kunne lide. Men jeg synes bare, at det er bemærkelsesværdigt, hvor stor forskel der er. Godt nok kan det måske ikke se ud af den. Fordi jeg undrer her den anden dag, da vi åbnede en ny pakke. Jeg købte det for 2 måneder siden. Fordi normalt så kan sådan en her holde 14 dage til både barbering og kropsvask og håndvask og helt lortet. Så kan det sådan en her holde omkring 14 dage. Så sådan en her kan næppe holde 14 dage. Så måske mangler de bare seriøst penge. Men du vælger selv, om du vil gå ned og prøve hudforretningen for dem her. For at kunne sende et signal til firmaet om, at du ikke gider have dem i din butik. Eller du kan også lade være med at købe dem. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og på gensyn i næste video. Hej hej!